costume-skin. Jeg har masser. Og har I lyst til at give vores kære Jesper noget mad? Ja, så vil Jesper komme herop, så skal jeg nok give. Jeg har masser af mad, så... Ja, ikke der, hvor jeg er. Det er måske en dårlig Vil side. du op ad bakken? Ej, Ja, det er fandme en stor mørk. Lidt mere til højre, lidt mere til venstre igen. Nope. Jeg fik at vide, at I var oppe ad bakken. Ja, det er vi også. Skal vi ligesom nå den rigtige vej også? Ja, det er præcis den vej. Hvor er Jesper så? Det ved jeg sgu da ikke. Jeg troede, den var oppe ved jer. Han er bagved ham. Han er lige der. Skyd den. Det er en meget... Glorious 2 frames. Nej, ikke sikker på, at du sigter på mig hele tiden. Du er meget dårlig til at sigte efter ham den anden. Bang! Der var du først. I'm not energized. I'm hydrated, that's easy peasy. Du skal stå stille. Værsgo. Ja, jeg har mad til dig. Jeg er Jesper. Og det er ikke mig, der skulle give Jesper mad. I må egentlig også godt give mig noget mad om verden. Der ligger noget tun herovre. Ken. Nice. Jeg var lige med at drikke noget vand. Ja, det er spændt nogle peaches. Thank you for the peaches. Peachy ass nigga. Spil Eurojackpot for danske spil. Der er altid vanvittigt mange jeg vil droppe 2 tuner. I took one of them. Spil med det samme. Jeg ved ikke, hvor den går af. Jeg tror, jeg ved ikke, om jeg synes. Vil du høre nye Peaches, udgivelser de giver både alle tørst og andre, mad. så skal du bare Det følge gør dine tuner også. yndlingskunstnere. Yay, Besked lysegrøn med Energize. en sang, et nyt album Stadig eller ikke en helpful. playliste på High Spotify. five! Kig på din forud Healthy. for at se, hvem du kunne tænke dig at følge. Det var bare healthy til det der. Selvom han frøs. Og så skete der nogle ting, om der skudt. Eller blev det til en zombie, der stod ude fra en bygning med 5 meters afstand. Men den Jesper eller Christian her. Ja, det er incident, ja, han er. Så har vi også prøvet det. Lad os gå videre. Jeg føler, jeg er den eneste, der ikke har solbriller. Fordi jeg to ser briller, komplet retarderet ud, så bare kigge mig igen. Jeg har heller ikke solbriller. Nej, du har bare briller. Jeg har glasses med things rain. Jeg glæder mig altså til, du kan få... Du ligner virkelig bare, at du kan få noget søvn. Men det sleeps. Og jeg er der på det. Nej, jeg skulle lige se ham uden briller. Det er så vildt, som begge så løb en pind i hånden under skyggen fra... Hvad er det? Eller... Skyggen fra LM. Til L-linjen. Fabulous! Det er sexet. I'm so ready to shank someone. Yeah, last time that happened, you lost your beautiful casket. Det var brass knuckles. Kan jeg ride med kniv også, kan? Nej, da! Så har du testet bare. Hvad er det du? Hvor er kasketten på? Du tester det bare. Fint nok. Jeg har egentlig ikke lyst til at stikke en kniv i kraniet på dig. Jeg har også fornemmet af, at det her kunne have uforudset Det kan ikke dræbe ham. efter. Hvis det ikke kan dræbe mig, så tester det bare igen. Du må prøve lige give ham din kniv. Ja, det er en superkniv. Skål. Det dræber ikke en, at du slår den en gang i hovedet. Hvad er det for en slags kniv på den næste? Laver du? Okay, ja. Go. Det er kill. Ja, What? det var det. Der killede det der. Så var det værd? Hvorfor det insta-kill? En kniv? Farvel. Ja. Men så vidt jeg ved, så når man hakker en firefighter ikke i hovedet på en anden fyr, så dør han ikke. Nej. Så hvor lander han? Fuck. Hvor fanden vi med alle hans ting af i Oslo? Prøv at slappe af. Jeg kan ikke tage dem fra hans inventory. Jesper, du havde ikke nogen backpack, eller noget? Jo, jeg har en på rest. Det var faktisk ikke så godt. Det er hans flyback eller Jesper. Jeg kan ikke til nogen Ja, anden. jeg er fint, det er fint, at du er inde på os. Jeg kan ikke til nogen anden. Nu er nøgen. Så jeg skal have min raincoat, og jeg skal have min kasket med. Og min pistol. What shit. Jeg stjål ikke endnu, så ser jeg bare slask. Nej, men alt er fedt.